Er du fucking klar? Jeg er fucking klar. Jeg er også fucking klar. Jamen hvorfor går vi så ikke bare i gang? Det gør vi også. Hvad så du ud af det samme? Jeg er det velkommen til den her video. Hvis det er, så skriv en rigtig god kommentar, så har du mulighed for at komme op i næste video, ligesom den her. I dag der skal vi se på nogle af mig Elias' allerpinligste videoer. Vi har jo lavet Facebook i rigtig lang tid. Vi har lavet rigtig mange Facebook videoer. Vi har faktisk lavet over 500 Facebook videoer. Vi startede tilbage i 2014. Godt og vel 4 år siden nu, ikke? Ja. Så vi skal se på nogle af vores pinligste videoer. Og nogle af vores ældste videoer. Og nogle af vores ældste videoer, ja. Så er I klar? Er I klar? Vi er klar. Jeg kan høre, at I alle sammen siger yeah! Men yes, jeg synes bare, vi skal gå i gang med den første video. God, det er højt. Shit. Det var sindssygt. Jeg kan godt huske, jeg lavede den. Okay. Jeg kan bare huske, den her video, det var en... Altså man kan sige, det var nogle amerikanere, der havde lavet den for dig. Jeg lavede sådan en lidt mere fucked up version. Da vi lavede den her video op, der er lige sådan lavet en video her. Jeg har lagt den op. Jeg tror, 50% af kommentarerne var sådan noget, rip mit headset, og fuck mine ører er ødelagt nu, og jeg bløder ud af ørerne, fordi det her er bare så fucking højt. Ja, fuck man, alle de var bare mega sure. Den næste video, april snart. Jeg har lavet morgenmad til dig. Er frisen der? Hold kæft, mand. Ja, det går skide godt. Hold kæft, jeg glæder mig, mand. Selv om tøj på, man hader den her dag, mand. Det er godt filmet. Hvem filmer det? Kom igen, mand. Fuck, jeg ligner dig. Ja, du ligner mig. Fucking bare. Prøv at lægge mærke. Prøv at se, det er sgu da. Det er sgu da dig, det der. Jeg troede fucking, det var dig. Det er dig. Nej, det er mig. Nej, det er ikke mig, det der. Det er dig. Der er ikke mere tøj, fordi jeg kan jo lige... Kender du det, der er ikke mere tøj, papir? Fuldstændig sindssygt humor gør han engang. Så sidder han bare derinde og kigger. Jeg elsker sådan, hvilket blik det er her. Ja, en frisen er her. Au! Det gjorde fucking ondt at ligge der. Fuck, det er en lang video. Ja, fuck, hvor langt det sker der. Hvad fanden er det? Hvad fanden? Åh, shit! Ej! Jeg havde bare glædet mig til det. Åh, shit! Jeg kan huske det der. Det der, hvor han siger. Det der klip, der skulle jeg ligge under. Men der var nøgen. Eller mens jeg kun lå i ølbukset der. Jeg skulle ligge under dynen med kameraet og filme op i hans hoved, sådan der. Jeg skulle ligge over på ham, sådan der. Okay, lad os hoppe videre til det næste video. Jamen det er jo klart, vi får lagt første dag. Ej, hvorfor lille og grim. Men det er jo klart, vi taber den her, når vores fans ikke er ordentligt med os. Ja, det er jo klart, vi taber den her, når der ikke er flere piger, der flasher patter. Smart, ja, var lige ude. Det er jo klart, at vi taber i dag, når dommeren er totalt meget med de andre. Ja, jeg har sgu ikke så meget at sige, altså, jeg er jo den bedste, men det er jo klart, at vi taber, når de andre de hele tiden scorer. Nå, hvad synes du så om fodbold? Jeg synes, fodbold det er noget lort. Ja, fodbold er fedt. Det var godt. Og videre til vejret. Fuck, du er smadret. Du ser sådan ud. Hvad sker du for fucklip, mand? Nu skal vi videre til næste video. Og det her, det var den gang. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der måske kan huske, at vi havde sådan en lille hånddukke, der hed Felix. Ja. Men han er desværre død nu. Den her video... Ja, han er død. Men den her video, den ligger faktisk på kanalen, så jeg også kan se den nu. Nå, der er nok en, der spurgte ud, hva'? Du pølse. Okay, kom. Så kører den. Hvad så, pølsegren? Så kører den. Så bab du videre på din banan der. Så går jeg ud og får mig en god softice eller sådan noget. Farvel du. Bøse Frans. Bøse Frans. Nå, den sidste vi har til jer i dag, det er... Ronnys blog. Var sådan ham der... Trampotyr, vi kan måske genkende ham, når I ser den her. Yeah. Det er en parodi på ham, den her. Ja, det var vores første parodi, den her. Den blev faktisk vores mest succesrige video. Hvad så, fuckheads? Jeg ligger her i sengen efter en mega nice meetup i går. Men det eneste, jeg kan sige, det var... Det gav gevinst. Jeg må kraften med vild ham der. Hey, Smatso! Nummer... Fuck, det var min mor, mand.
Fuck, jeg er ristet, mand. Herude i naturen er der også svampe. Det er ligesom dem, der er på min p***. Du er den allerførste video, Felix var med i. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvad så, fuckheads? I dag er vi udenfor, fordi der ikke er plads til hjemme til det, vi skal gøre nu. Så her kommer den sygeste jobstyle, I nogensinde har set. Det var mors jakke. Det var mors regnjakke. Fuck it. Bakken 2. Græs. Ja. Græs til alle. Fuck, hvad er det? Sparken op i efterlød. Lidt græn. Det var så fake det der. Det var helt vildt. Fucking ring. Fuck, det var gode tider. Ja, det var fandme sjovt. Vi var fandme sjovt engang. Vi var sjovt engang. Dengang der hyggede vi os. Fandme, ja, det gør vi stadigvæk. Alle sammen, tusind tak fordi I har set med. Det var simpelthen vores pinligste video nummer 1. Hvis du bare godt kunne lide den her video her, og kunne tænke dig nummer 2, en 2'er, så kan jeg smide den video her et like. Og så, ja, ellers så skulle vi give videoen en kommentar, hvad du synes om den. Så vil jeg gerne lige sige noget, fordi når I ser den her video, der er mig og Oscar nemlig i Vietnam. Ja, det er vi. Så vi har lavet nogle videoer sådan på forskud. Vi kommer stadigvæk til at lægge videoer op. En gang om ugen kommer der en video op. Stadigvæk mens vi er på ferie. Så frygt dig, kære venner, der kommer noget op for os også, mens vi er på ferie. Men i hvert fald, tusind tak fordi I har set med. Vi ses. Hej.